God hjertelig morgen. Godmorgen, alle kære lyttere. Nu skal I altså stå op. Kom ud af fjerne, drik en kop kaffe og lyt til mig. Ikke kun til mig, men lige nu kun til mig. Godmorgen alle sammen. Det er blevet mandag den 13. januar. Ja, så er vi tilbage. Hold kæft, det går stærkt det her. Nå, godmorgen Paul. Godmorgen, Mathias. Godmorgen Valdemar. Godmorgen, Mathias. Godmorgen Michael. Godmorgen, Mathias. Jeg synes faktisk, det var den bedste improviserede intro, du har lavet til dags dato. Så derfor får du lige en klapsalve. Ja, så er det. Det du er lidt småskyder. Thank you very much. Det var så lidt. 13. januar. Og hvis folk siger, hvad betyder thank you very much? Det betyder tusind tak. Altså, har du det godt, eller hvad? Nej, det har jeg ikke i dag. Nej, du er lidt... Jeg er bare... Der er nogle private ting, der gør jeg lidt... Du er lidt skør i dag. Du er lidt bimmelim. Ja, det er ikke har løgn med. Hvor er det, de siger det bimmelim? Siger de det, eller er det bare noget, jeg har fundet på nu? Altså, I et program. Prøv at høre. Jeg er bimmelim. Kan I huske det program, der hed... hvad hedder det? Ren fup. Ruts, ja. Kan I huske det? Nej. Det nu går vi altså tilbage til min barndom. Ja. Ruts. Og så kom der sådan en eller anden, med en rutsjebane, og så var der 20 børn, der så... Ja, og temaet, det var... Er det ikke rigtigt? Ruts. Ja. Ja, det er bare helt tilbage til min barndom. Altså, det er rigtigt. Programmet Amigo kom på samme tidspunkt. Ja. Wow. Nej, skæg med tal. Ja. Der er også et, der hedder... Os. Det er bare os. Os, det er bare os. Det var også Det kender jeg ikke. Og så havde de sådan nogle t-shirts på DR, hvor der stod os, det er bare os. Okay. Ja, det kan jeg ikke huske. Eller Elvetoren og Lotte og Søren. Okay, elevatoren, det er så tilbage til 1990'erne. Ja, det er alligevel... Hvad er det siger med rush? Hvad er det for en? Jamen, det er bare sjovt, det der. Rush! Ja. Og i nullerne, i forhold til DR1, der kom der også Fandango, som jeg også voksede op med, og Bamses billedbog, det så jeg også. Sigurds Bjørneteam, Anne og Lotte. Ja. Jamen, legendarisk. Kai og Andrea. Lad os se det her, det er jo fuldstændig langt ude. Rush! Nej, jeg kan jo ikke vise det her, fordi... Fordi at i Ruts, det program, der er det, at det ligesom er meget kendt, at i det program, der er det, at der er den der karakter, der hedder Vera, som bliver spillet af en mandeskuespiller. Ja. Nå, Vera, ja. Og så siger den, Ruts. Nå. Jamen, det var virkelig og et godt program. Hende Vera, hun elsker at spise kage, kan jeg huske. Ja, hun er meget kage. Klokken er blevet, mine damer og herrer, hvad? Nu går vi på nostalgi hos mig. Det er for vildt. Klokken er blevet, mine damer og herrer. Ja, den er 10:26. Og du lytter til Entertainment Studio podcast. Grunden til, at vi siger tid, det er, fordi det kunne være, at folk ikke har stået op endnu. Det kunne godt være, at folk ikke vidste, hvad klokken var. Men vi er tilbage. Jeg kommer lige til at tænke på, at folk jo faktisk hører det her lidt senere end klokken 10:26. Men det er jo ligegyldigt. Anyways. We are back in business. Yes, we are. Det her er en podcast, som jeg tror, jeg sagde sidste uge, giver et kulturelt indspark. Det er jo i virkeligheden noget vrøvl. Men vi prøver ligesom at give en eller anden form for update. Ja. På kulturen i Danemark. Husk S'erne. Update.
Der vil være nogle anbefalinger i løbet af de programmer. Hvis du klikker ind på din podcast-app og sådan nogle ting, så kan du ligesom høre om, at vi har anbefalet 1 milliard forskellige ting. Og i dag, ja, Mathias, du sidder simpelthen med lappen i vejret. Hvad sker fordi, det er fordi, jeg ser for meget ind i en 3 jo. Ja. Og der siger det Tuls Thielemanns. Der er ikke noget S. Nej. Okay. Den forstår du ikke. Nej. Vil du forklare det? Det er fordi, de laver sjov. Hvem laver Linje sjov? 3. Linje 3. Anders. Linje 3. Og så siger han Tuls Thielemanns. Hold kæft, altså. Han kaster os igen tilbage. Ja, sorry. Nå, okay. Ja, i dag, der handler det jo blandt andet om vores weekend. Det gør det. Fordi det er mandag. Ja, jeg vil gerne starte. Okay. Ja, og vi skal huske at sige, at man også kan abonnere på YouTube'en. Ja, og der har jeg et problem med det. Ja, det har du. Ja. Du ved ikke, hvordan man gør det. Jo, jeg kan godt gøre det på min telefon. På Okay. min Apple TV kan jeg skrive stort. Er det rigtigt? Ja. Hvordan dagen gør man, det kan vi måske snakke om. Det Der må kan være en lille shift-knap, man kan trykke på. jeg finder lige ud af det. Ja, nå. Ja. Weekend. Skal jeg Mathias, start. Jeg kom hjem i fredags, og så begyndte jeg bare at sne og havle og alt muligt. Nå. Men jeg havde haft en stille og rolig fredag, og lørdag gik jeg i stiv cooling. Det var fandme koldt. Ja, Det blæste. det var rigtig koldt. Men så er det jo lidt uheldigt om aftenen at ude og gå tur. Er der ikke nogen gadelygterne, hvor jeg bor? De dur jo ikke. Nå, På den anden side. ja. På den ene side gør det, på den anden side gør det ikke. Så der er ikke nogen gadelygter. Så du måtte gå på den ene side, hvor der var lys? Nej, jeg kan godt se, hvor jeg går. Nå, okay. Men der er ingen gadelygter, jeg ved ikke, hvad de har lavet. Nej. Men ellers har det været en stille og rolig weekend, og ja. Dejligt. Skal jeg fortsætte? Ja. Jeg har været til en fødselsdag i fredags, og der sad jeg jo, og så 10:30, så siger min ven til mig, hey, hvornår har du været inde og tjekke dit speciale, om du har fået svar? Så siger jeg, jamen det er i morges. Så siger jeg, prøv lige at gå ind og tjekke. Så tænker jeg, og så går jeg dulme ind, og så har jeg fået svar, men så skal man gå videre til en anden side, for at kunne se, hvad karakteren er blevet. Og der tænker jeg jo bare, jeg kan jo ikke tjekke, mens jeg sidder til fødselsdag. Altså, tænk hvis det går dårligt. Så får min ven presset mig sindssygt meget, og det ender med, at jeg tjekker, og det er faktisk gået rigtig godt. Så det var en rigtig god fredag for mig. Tillykke med det. Tusind tak. Men er det derfor, Andersen ved det? Det er fordi, jeg ringede til ham i lørdag, og sagde, hey Anders, jeg er fandme Så kunne jeg bedre forstået. forstå, hvorfor han vidste det. Ja. Tillykke. Ja, ikke tak. Anders, Michael. Tillykke, Anders. Nej, tak. Og så om lørdagen, hvad var det nu, jeg lavede? Der var jeg ude og tage nogle billeder til et projekt, jeg har gang i. Så var jeg hjemme hos min far, lige drikke et lille glas vin for at fejre det. Og så tog jeg hjem. Og i søndags, altså i går, gjorde jeg bare rent og lavede kedelige ting. Men ikke desto mindre en dejlig weekend. Valdemar? Jeg tror bare, at jeg bare har slappet af og og har lyttet til en lydbog. En lydbog af Peter Plys af forfatteren A.A. Milne. Peter Plys? Ja, af A.A. Milne. Okay. Er den god? Virkelig god. Den Hvor lytter du til lydbøger? Mofibo? E-reolen. E-reolen, ja. Ja, hvor man kan låne lydbøger. Ja, det er meget godt. Ja. Jeg må sige, de der Peter Plys historier, de holder altså stadigvæk i dag. Det gør de virkelig meget. Ja. Der er meget morale i, ikke? Præcis, og det, uanset om man er barn, uanset man er voksen, uanset hvilken alder man er i, altså måske skal man først høre de der Peter Plys historier, når man er blevet 4 år, men altså ellers så er de også så afslappende at høre på,
og hvor jeg dog elsker den elskede og kære, skøre gamle Bjørn, som jeg holder meget af, og ligesom har været en stor del af min barndom. Herre Peter Plys. Ja. Paul? Ja. Jeg har været i klubben og hørt musik, og så har jeg været hjemme hos en... Det undrer mig simpelthen ikke, i øvrigt. Det var Tom, der spillede. Okay. Og så har jeg været hjemme hos en, der hedder John, og har set film, og har fået kylling og pomfritter. Og så har jeg hygget mig, og så slappede jeg af. Hold da op, en lækker weekend. Og så var jeg i Nikværdshus, og fik hammerryg og kartofler og alt muligt. Og, I går? ja, i går, ja. I søndags der, og så fik jeg æblekær, og så lavede jeg kylling og ris og nødeskomfritter, og så slap af, og så gik jeg i seng klokken lidt før 12. Så gik jeg i seng. Hvilken Ja, og så kom jeg herud, og så... Ja, og nu er det mandag. Tiden går så stærkt. Ja, det er for vildt. Okay, jamen altså, det er da bare dejligt. Og så har vi jo Diana i praktik. Nå, det har vi jo. Og så har vi Diana i praktik, Ja. som jeg har ansvaret i de her 14 dage, fordi jeg spurgte Mille og Pille, om jeg måtte det, og det måtte jeg godt. Hun er her lige et par uger. Ja, hun er her lige nogle par uger, og Det er dejligt. hvad hun synes om det. Og så har jeg forklaret hende, at stemningen godt kan være høj, og jeg har sagt til hende, hvis det lige bliver for meget, så må hun gå udenfor, hvis det lige bliver for meget. Ja. Og hun ser ud til at klare det fint, kan jeg sige. Så, Det er fedt. Ja. Det er rigtig dejligt. Yes. I forhold til en lille anbefaling herfra, så er det vist noget med, altså nu er det jo minus 4 grader udenfor lige nu, ikke? Så det er koldt. Men alligevel, så er det noget med, at den 17. januar, der kan man tage i Byhaven. Ja. Og der har vi været før, du har spillet musik. Ja, Valdemar har spillet musik, der, ja. Ja, jeg har spillet koncert med Outtakes. Legendarisk. Og det var rigtig godt, mand. Det var nemlig rigtig, rigtig godt. Og det var godt. Byhaven er jo bare en fed scene. Der kan man tage ind og høre noget musik på, hvad er den 17. januar? Hvornår er det? Det er om 4 dage. Eller hvad? Tæller jeg forkert? Det er på fredag. Er det det? Ja. Vinterbyhaven hedder det. Så kan man tage derind og høre noget musik. Så det er bare en anbefaling herfra. Fordi det er et rigtig, rigtig dejligt sted. Der er nogle nyheder også. Det er jo også det, vi laver ind i den her podcast. Nogle gange, så kommer vi med noget nyt. Og Mathias, han er vores politiske redaktør. Mathias, hvad er det nyeste nye? Jeg burde være For med. det første skal du forklare lytterne det, som der skete. Det, du fortalte om sidste gang. Med blå partier og vandopslag, Mona Juhl. Og nu kan jeg ikke huske de sidste, der snakkede om, de gerne vil danne regering. Ja. Men det går du hjem og tjekker, har jeg hørt. Ja, det gør jeg. Men så er der så sket det, at de havde debat i går. Alex Vanopslagh Varme. og Martin Lidegaard fra Radikale Venstre. Så Liberal Alliance, Radikale Venstre og Nikolaj Wammen fra Socialdemokratiet vil gerne så. Og der var der en debat. I kan gå hjem og se den på Play. Ja. Bare skrive debatter og analyser. Ja. Så kommer det frem. Godt. Og der havde den lidt debat. I skal hjem og se det videre nu. Jeg lytter, fordi jeg har ikke helt set den færdig. Men det jeg så, det var, at de vil gerne i regeringen. Ja. Jeg kan også godt læse herinde, og det er sådan, at Radikale Venstre vil gerne i regeringen, men de peger ikke på Mette Frederiksen. Nikolaj Wammen vil gerne fortsætte i regeringen, men peger selvfølgelig på sin formand, Mette Frederiksen. Og Alex Vanopslagh, han peger på sig selv. Ja. Overraskende nok. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Hvem peger Wammen på? Han peger på Mette Frederiksen. Ja, selvfølgelig kan han det. Godt. Det var hans formand jo. Ja. Altså det var faktisk meningen, at Nikolaj Wammen skulle være formand, hvis Mette Frederiksen fik det der topjob i USA. Det gjorde hun så ikke. Nej. Vandopslag peger på sig selv, og Martin Lidegaard. Ja. Hvad siger han? Han vil gerne i regeringen, og han kan godt med Alex. Jeg tror, at de kunne være enige. Hvem peger han på? Det ved han ikke endnu. Nå, det vil sige han ikke noget. Det Alex Vanopslagh siger, og Martin Lidegaard siger, det er, når vi har et flertal, så finder vi ud af, hvem der skal være statsminister. Okay, helt klart. De kan samarbejde med alle. Og det er det, der er lidt, jeg skal mig læse på det, for det undrer mig lidt. Hvis de kan samarbejde med alle, så kan de også samarbejde med Mette Frederiksen. Ja. Det er jo også alle. Ja. Så må de sige, der er nogen... Dansk Folkeparti kan de ikke samarbejde. Ja.
Jeg forstår. Så det skal jeg hjem og høre. Ja. Men ellers kan I jo se det på oprette en konto på Play, eller abonnement. Og så Ja, kan I se du det. går altid ind i den her podcast og siger, at folk skal oprette TV2-abonnement. Det er så vildt. Og du bliver ikke engang betalt af TV2 for at sige det. Oprette en TV2 Play. Og så Satirselysen og Bedseviser og Kammerun USA. Og... Godt. Vi har ikke mere for i dag. Nej, det har vi ikke. Nej, det tror jeg heller ikke. Vi har udover nu skal jeg lige gøre det kort, fordi at jeg ved faktisk ikke, om jeg overhovedet skal sige det, fordi jeg gerne vil give respekt til Peter Mygind og resten af familien, der er berørte. Med hans kære mor. Ja, Jytte Abelstrøm. Ja. Jeg tænker på, måske, at man skal lade dem gøre dem, som der kender ham bedst. Ja, ikke for det, man skal sige det, altså. Det var det, mine damer og herrer. Jeg så jo det sidste ord med Jytte Abelstrøm, og det var bare... Var det et godt afsnit? Det var et godt afsnit. Det var fint. Ja. Det var meget fint. Og ret inspirerende med, at hun siger i udsendelsen, at hun er Greta Thunbergs oldemor, og at hun forstår virkelig, at Greta Thunberg kæmper virkelig meget over, at vi skal passe på miljøet og naturen og så videre. Og så har hun Jytte har selv oplevet noget i det der med, at når hun skulle optræde noget satire, hun skulle blev tvunget til at optræde et satirenummer, hvor hun skulle synge det der med, Karen Blixen har slet ikke vundet en pris. Ja, det er rigtigt. Det ville hun slet ikke. Men hun blev tvunget til at gøre det, hvilket hun blev meget påvirket og ked af. Og med de ord... Tak for i dag. Så det man kan lære med hende er, at man skal være et godt menneske, man skal hjælpe andre, og man skal bare tænke, at vi mennesker er forskellige, og at alle skal være gode og ikke onde, og så videre. Man kan bare lære alle mulige med hende, og det kan man jo så finde ud af, hvis man ser det sidste ord udsendelse med Jytte Abelstrøm, og også kigger alt muligt andet på hende på nettet, så kan man lære meget af hende. Men tak for i dag. Det her var Entertainment Studio Podcast. Adios.